Poul Reichhardt var en af de mest folkekære danske skuespillere, og i år ville han være fyldt 100 år. Vi har i den anledning inviteret forfatteren til en ny biografi i studiet, sammen med Poul Reichhardts datter Caroline. Velkommen til Er du til bøger? Velkommen til jer begge to, Caroline Reichhardt og forfatteren til bogen her, Anne-Sophie Storm Wesche. Og lad mig starte med dig, Anne-Sophie. Ja. Hvad var det, du fandt særlig interessant ved Poul Reichhardt, at du ville skrive den her biografi? For det første, så har han jo været sådan et menneske, som har været med hele vejen i en sådan, kan man sige, filmisk historie og filmiske opvækst. Og samtidig så synes jeg, at det har senere vist sig at være så fascinerende, at han var et bredt menneske, både i personlig forstand, men også i skuespillermæssig forstand. At han rummede så meget. Det var ikke noget, jeg vidste fra starten af. Der var det Morten Korch-æraen og Huset på Christianshavn naturligvis, som ligesom havde sat sin spor. Men at der viste sig at være nogle helt andre dybder i manden, det synes jeg var meget fascinerende. Caroline Reichhardt, du er ældste barn af Poul Reichhardt. Hvis du skal prøve at træde et skridt tilbage og se på Poul Reichhardt som skuespiller, hvad tror du, det var, der gjorde, at han blev så populær? Jeg tror, det var mange ting. Jeg tror, det var... jeg tror, han var i en tid og kom med i nogle ting, der gjorde, at det havde en meget, meget stor bred appel, kan man sige. Ikke? Og det gjorde det sådan forholdsvis hurtigt, kan man sige. Og selvfølgelig var der en lang opstart og alt det der. Men alligevel så kom han jo med i nogle ting. Og dengang var tiden jo så anderledes på en eller anden måde, fordi altså, det var jo folk så film i biografen, og det var ligesom det, man oplevede, kan man sige. Og der var ikke noget tv, dengang han startede osv. Og han kom jo ret hurtigt med i nogle film, som blev ret populære. Plus, at de jo altså lavede oceaner af film dengang. Altså man kan jo slet ikke forstå, når man ser igennem hans filmografi nogle gange. Vi snakker jo 5-6 film, som bare han medvirkede i på et år. Og så var der jo alle de andre fantastiske skuespillere, der også var med i lige så mange film i hvert fald. Ikke? Og så var det jo det der med at få den mulighed for at lave så mange forskellige ting. Selvfølgelig efter evne, kan man sige, og så kan man måske tillade sig at sige i forhold til ham, med den flid, han havde, så rakte han sådan ret bredt ud i forhold til de ting, han kom til at lave. Også i forhold til, da han så kom på Det Kongelige Teater, som ligesom var en stor, tror jeg, sådan ambitiøs drøm for ham, at det kunne komme så vidt. Men man fik jo mulighed for at lave så mange forskellige ting, for man kunne både være den ene type og den anden type, og man måske kan sige, at tiden sidenhen har måske været mere til, at man blev sat i bås. Ikke? Men han fik jo lov til at være en førsteelsker, han fik lov til at være en seriøs frihedskæmper, han fik lov til at være en skidtkæl, han fik lov til at være altså alt muligt danser. Siden kom på Det Kongelige Teater, så var det jo mange seriøse roller, og han også kom til at synge opera og alt muligt, så man kan sige, at det blev jo meget bredt, fordi han faktisk fik lov til at lave så mange forskellige ting. Og så taler vi endda om, før fjernsynet rigtig slog igennem, så gik det jo. Anne-Sophie, lidt det samme spørgsmål som dig. Nu har du siddet og arbejdet med stoffet, både med familie og venner og det ene. Hvorfor tror du, han blev så populær? Jamen, jeg tror, han havde en umiddelbar appel. Jeg tror, at hans glæde for faget og hans tilgang til faget gjorde, at det var nemt at adoptere ham som en ved siden af sig i sofaen. Og samtidig med, var han jo udstyret med et godt ansigt, så det var også en, man gerne ville have ved siden af sig. Jeg tror, han ramte noget hos en hel masse mennesker, og jeg tror, at det, at han formåede at kombinere Nørrebro-drengen og det folkelige med noget af det sådan mere sådan æstetisk og større. Jamen det tror jeg, som han gjorde, at folk tog ham til sig i alle forskellige lag. Caroline, I blev fire børn, du den ældste. Oplevede I den der utrolige popularitet på hjemmefronten, altså privat? Ja, altså ikke sådan privat, måske inden for de fire døre, på den, eller inden for hjemmets fire vægge, eller hvad det hedder. Men altså privat på den måde, man kunne jo uden at overdrive dårligt gå en tur ned ad Strøget, uden at der var rigtig mange mennesker, der vendte sig om. Og selvfølgelig er det klart, da vi kom i den periode med Huset på Christianshavn, det fyldte jo sindssygt meget, fordi
der var kun én kanal dengang, og folk så det, der var i fjernsynet, for der var ligesom ikke, kan man sige, andre muligheder. Men og det fyldte rigtig meget på den måde. Altså inden for hjemmets fire væg, der synes jeg måske ikke, det fyldte så meget andet, end han ville da gerne have, at vi også anerkendte ham for de ting, han lavede. Han ville gerne se, vi så ham, når han var på tv, eller hvis der var et eller andet. Men jo ellers ikke på den måde andet, end selvfølgelig levede vi et liv med det arbejde, han havde, hvor man jo godt vidste, at der var nogle gange op til en premiere, nogle situationer, hvor der kunne han godt måske være lidt mere opfaren, end han ellers i øvrigt var. Og vi levede jo sådan med de der rytmer, der var, at han gik som regel ud af døren 6:30 og skulle køre på teateret, så vi sørgede for at spise i forhold til det og sådan nogle ting. Men altså, ikke på den måde. Det var helt klart mere, når man var ude i det offentlige rum, så kunne det godt være lidt meget for nogle børn, som jo bare synes, at alt skal være lige så almindeligt, som det er for alle andre. Anne-Sophie, har du set Poul Reichhardt som barn? Altså, her tænker jeg ikke personligt, men fjernsyn, film? Altså, jeg har jo set jeg kan jo genkende ham i Olsenbande-filmen, ikke? Og jeg kan jo, og de der, når Morten Korch har været genudsendt igen, så er det klart, så har jeg jo kunnet genkende ham, ikke? Men jeg tror, det der har været med Poul Reichhardt først og fremmest, det er jo, at han har jo haft et stort indflydelse på, hvad kan man sige, min mors generation af kvinder og min mormors generation af kvinder, ikke? Og det er jo sådan lidt ligesom sten i vand. Det er jo ringen, der rammer en, uanset hvad, ikke? Fordi det var et ideal, og han bar jo også, i hvert fald i de film, bar han jo det gode med sig altid. Altså, han var jo helten, og hvem holder ikke af en helt? Men Caroline, han var jo også far. Ja. Hvordan var han det? Jamen, altså, jeg kan sige rigtig mange positive ting om, hvad han var som far, for det synes jeg virkelig, han var. Og så kan man sige, så var der selvfølgelig mange ting, som handlede netop om, at han ved siden af så var den skuespiller, han var, og var den populære person, han var. Og det er klart, det havde en stor indflydelse, og det havde nok også en lidt for stor indflydelse, kan man godt sige. Altså, i dag ville man nok forhåbentlig have taget lidt mere hensyn, og som man kan se ud af alle de billeder og ugeblade og alting, vi har været igennem, så har det ikke skortet på forsider, kan man sige, med os. Så man blev jo brugt meget på den måde dengang. Men udover det var han altså en meget, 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 meget sød og meget, meget opmærksom far. Og jeg vil sige, at han har virkelig givet en den store gave i livet, at man virkelig ved, vi alle fire ved, at vi har været det vigtigste for ham. Og det synes jeg er en stor ting at give sine børn med i livet, og det har han helt sikkert været. Og det er klart, at vi har haft et meget tæt forhold. Vi mistede jo vores mor, da vi var børn, så på den måde har vi jo selvfølgelig været meget, meget tæt, og han har også på den måde jo skulle dække begge roller, og det synes jeg, han har gjort så godt, han kunne under de forhold og omstændigheder, og i forhold til, at han jo også var en ældre far. Han var næsten 50 år, da han fik mig, som var den ældste, så han havde jo også måske lidt noget med fra nogle andre tider, end i hvert fald i forhold til 70'erne, kan man sige. Så, men altså, helt klart, på den måde var man ikke i tvivl om det grundlæggende, kan man sige, i forhold til hans kærlighed til os, og det er jo en stor ting at få med i sit liv, kan man sige. Men selvfølgelig fyldte det meget med det andet. Ændrede det sig efterhånden, som du blev ældre? Det ændrede sig jo til, at man så også blev mere og mere kritisk i forhold til, hvad man synes måske var helt rimeligt, og hvad man synes, man skulle stille op til. Og der oplevede jeg meget den der generationsforskel, vil jeg sige, som netop var, og det vil jeg sige, jo ældre jeg er blevet, jo mere kan jeg godt forstå, at for ham var det så meget en del af den metier. Man kunne ikke skille det ad. Og det synes jeg jo dengang, måske nok, at man skulle have kunnet. Og det vil jeg, nu har jeg ikke set nogen børn, men det vil jeg heller ikke udsætte nogen børn for, for jeg synes, det er en voldsom ting, det er, at blive eksponeret på den måde. Men for ham var det to uadskillige ting, så han kunne næsten blive såret over, at man sagde, prøv lige at høre, sådan og sådan og sådan. Og han kunne ikke forstå, når man kom ind ad døren til en premiere, hvorfor kunne man ikke bare smile, fordi det var da meget nemmere. Og det var meget sjovt, fordi der havde vi virkelig nogle voldsomme samtaler, kan man sige, omkring det der. Anne-Sophie, hvis vi skal gå i gang med sådan, hvad skal man sige, teknisk med bogen, som hedder Blot et menneske. Ja. Hvordan har du egentlig arbejdet med den? Hvordan har du grebet arbejdet an med den? Jamen, man kan sige, bogen er jo helt klart struktureret i to dele, hvor det faktisk er, hvad kan man sige, Carolines fødsel, som faktisk nærmest adskiller de der to dele, ikke? Hvor det første er research, som har været meget sådan baseret på de kilder, jeg har kunne fundet, skriftlige bibliotek og sådan nogle ting, ikke? Og anden del, jamen, den er jo båret rigtig meget af Poul Reichhardts børn, hvor vi har haft nogle rigtig lange interviews og samtaler og bygget bogen op på den måde.
Ja. Caroline, du og dine tre andre søskende har jo sagt ja til at medvirke til bogen. Hvorfor det? Fordi vi faktisk som udgangspunkt jo selv havde en idé om, at vi godt kunne tænke os, at der blev lavet en bog. Fordi vi synes lidt, at der manglede en rigtig biografi. Det har der været lavet også nogle ganske udmærket, men der manglede ligesom en, som sådan var en rigtig biografi, hvor måske netop også den del af historien var med, som var vores historie. Og det havde vi så gået og bøvlet længe med, og det er meget svært at blive enige om som søskende, ligesom hvem der gør hvad og hvorfor. Så derfor så var det nødvendigt, at der kom nogen ligesom og kunne hjælpe os og redde det på en eller anden måde, og som selv også havde en idé med at gøre det, fordi det var det, der ligesom var væsentligt for os. Det var jo ligesom også, at I selv havde en idé med, at I gerne ville gøre det. Og så var den oplagte ting, var jo så, at vi havde syntes, det var sjovt, og det var i år, fordi at han i år ville være fyldt 100 år. Så jeg vil sige, vi var jo på den måde allerede, havde vi tænkt mange tanker omkring, hvad for en slags bog det kunne være, og havde kigget på rigtig mange billeder, og havde på den måde snakket om, hvad for nogle historier kunne komme med. Så på en eller anden måde, så blev det sådan forenet lykkeligt i forhold til jer, Anne-Sophie, at det så kom til at passe til det, som vi nu tror, det var det, vi gerne ville have. For det var svært at indkredse for os selv, hvad er det, hvad er det, vi gerne vil have, og hvordan skal det ligesom på en eller anden måde, hvordan kunne det blive? Og der er det jo vigtigt at have nogle professionelle med til ligesom at finde ud af det. Uden at vi skal kaste med mudder eller lege vækkelsesmøde eller sådan noget, hvordan har det været at arbejde sammen med de der fire søskende? Jamen, det har faktisk været rigtig godt, synes jeg. Det er jo klart, det er jo det, som jeg går ind i, det er jo, at man får givet en historie og andre menneskers historie, som skal forvaltes og som skal håndteres. Men jeg synes, at vi har skabt et rigtig fint samarbejde hele vejen igennem. I er kommet med gode idéer, og jeg er kommet med idéer, og det har været en fin idéudveksling, samtidig med, at det stadig selvfølgelig har været mig, der har været forfatteren på bogen. Men jeg synes først og fremmest, at især anden halvdel er bygget på en rigtig sund dialog mellem os alle fem. Du var lidt inde på det før, Caroline. Din mor døde, da du var 10 år, ja. og du var jo den ældste, så de andre var jo endnu yngre, kan man sige. Ikke fordi du ikke kan huske det, men hvordan husker du det, da hun døde? Jamen, som et fuldstændig forfærdeligt tragedie, selvfølgelig. Ikke? Og en kulmination på et langt sygdomsforløb, ikke? Fordi hun var jo syg i mere eller mindre 4 år. Så det er klart, det var helt forfærdeligt. Altså, og ens verden bryder jo sammen på den måde. Men på den måde, som hun gør, når man er 10 år, hvor man jo også er et andet sted lige bagefter, kan man sige, hvor der er mange ting i det. Ikke? Og nu er vi jo så heldige, at vi er fire søskende, så derfor har vi jo haft stor glæde af på den måde at have haft hinanden. Men jeg tror, det der er med børn, det er, jeg tror ikke, børn sørger jo ikke på den måde. Og dengang, der fik man jo ikke noget hjælp som sådan, altså ikke fordi der ikke var nogen, der ville hjælpe, men man fik jo ikke en psykolog eller noget, som måske havde hjulpet, og måske hjælper børn i dag i den situation til at få indkredset. Fordi det er meget svært for børn at definere sorgen på den måde. Hvor jeg tror, børn er mere optaget af de andre, og i det her tilfælde af vores far, ikke? Som vi jo selvfølgelig synes, det var rigtig synd for ham. Så hvad hedder det? Men selvfølgelig, altså, det er jo det værst tænkelige, kan man sige, der kan ske. Ikke? Men altså, vi har jo været heldige, at vi har været så mange, og vi har været gode, synes jeg, til at stå sammen. Og så vil jeg sige, så gjorde vores far så meget, han overhovedet kunne for ligesom at være den forældre i den store rolle, han så pludselig fik. Og det var jo et paradoks, kan man sige, fordi at vores mor var så ung, og han var så gammel, så altså, der var 26 år imellem, så det var sådan en omvendt rækkefølge i forhold til det, man måske havde forestillet sig. Ikke? Men der er jo ikke nogen orden på den måde, og det, sådan er det, ikke? Men hvad hedder det? Jo, men selvfølgelig, altså det der. Anne-Sophie, du har interviewet alle fire søskende, hver for sig, samlet også, eller hvordan? Ja. Husker de forskelligt? Jamen, jeg tror, at hvert individ, uanset hvad, har sin egen sandhed. Og det har fire søskende også, selvom de gennemgår samme forløb, så er der aldersforskel, og der er kønsforskel, og der er temperamentsforskel, og alle de der enkelte elementer, jamen de påvirker ens opfattelse af sandheden. Ikke at det ikke er sandhed, for det er det naturligvis, men den har bare været divergerende, og det har selvfølgelig også været forskelligt, fordi der har været noget, som har været større for andre, og noget, der har været mindre for andre. Og det tror jeg måske har været meget naturligt, men det er jo også derfor, man kan sige, at mange interviewer er blevet til konkrete citater, netop som de kan stå alene, og så udsagnet kan stå alene.
Og det vil sige, at i virkeligheden så har vi så brugt de enkle sandheder til at skabe en motor i anden del af bogen i stedet for. Ikke? I dag kender folk jo nok primært Poul Reichhardt som filmskuespiller og som tv-skuespiller, Huset på Christianshavn og alle de mange fine film. Men han havde jo også en kæmpe teaterkarriere. Hvordan kom den i vej, om man så må sige? Jamen, altså han... Det er jo 1950, hvis jeg husker rigtigt, ikke? Jo. Er det? At han kommer på det kongelige? Jamen, han, altså, det som der jo sker, det er jo, at han spiller Michael i De Røde Enge. Og det gør han i 45. Den bliver indspillet i 45. Og den bliver en kæmpe succes, fordi den bliver forløsning på en tid. Og man ser potentiale i, selvom han har helterollen, så ser man dybden i ham, og man ser en begyndelse til en karakterskuespiller. Og det gør, at den film bliver det, der åbner døren til Det Kongelige Teater, hvor han så får sin første rolle i En Sælgers Død som sønnen Biff. Nu kan du selvfølgelig ikke vide, hvad der skete i 1950, kan man sige, men er det din fornemmelse, at det også var en ambition for din far at blive teaterskuespiller og ikke fortsætte, kan man sige, karrieren som filmskuespiller? Det kunne man jo sagtens have gjort. Jamen helt sikkert, og det var også, altså dengang var det jo en blandet landhandel. Altså man lavede både det ene og det andet. Der var meget få, der kun lavede det ene, kan man sige. Og det var det jo, og så vil jeg lige tilføje, altså på den måde startede han jo også på teater, for han var helt, helt ung. Han er jo ikke uddannet på den måde, men der startede han som elev på Nørrebro Teater. Og var så der i flere omgange, og var så også før krigen og under krigen faktisk i en lang periode på Det Nye Teater. Og havde lavet meget teater på den måde, helt klart i nogle lettere roller, end der så kom til ham, da han kom på Det Kongelige Teater. Men han havde spillet rigtig, rigtig meget, kan man sige, så han havde fået en stor erfaring. Og da han så kom på Det Kongelige Teater, det er jo også beskrevet så fint i bogen, synes jeg, Anne-Sophie har gjort, fordi det betød rigtig, rigtig meget. Det var en meget stor ting, altså. Fordi han kom jo på den måde fra en helt almindelig familie. Hans far var det, der hed studepranger, kreaturhandler. Og hans mor var hjemmegående og meget dygtig, sådan kreativ med at strikke og sy og male og brodere og alt sådan noget. Men altså, der var jo ikke nogen baggrund overhovedet for det der, og slet ikke nogen form for intellektuel baggrund på nogen måde. Så jeg tror, han følte det da i høj klart som en blåstempling ligesom af det arbejde, han havde lavet. Og fordi han altså også interesserede sig for at lave forskellige ting og kom jo til at spille mange store, seriøse roller, kan man sige. Altså blandt andet også en sælgerstød i den senere livet som Ville Lohmann. Men hvad hedder det? Helt klart, at det var en ambition. Og jeg tror, det var sådan et mål, der på den måde var sådan, gud, tænker jeg. Det tror jeg virkelig, han mente, at hold op, tænker jeg noget dertil. Og det tror jeg faktisk, han mente hele sit liv. Altså, han var meget taknemmelig på den måde, men han var også meget flittig, og det må man så sige, den ro skal han have. Og det kom ikke ud af ingenting. Har du set ham på scenen? Ja, mange gange. Og gjorde han noget andet? Jeg har desværre kun set nogle optagelser fra nogle af de der tv-forestillinger og sådan lignende, men det er jo noget andet, når man pludselig kan se en levende menneske stå op på scenen. Jeg ved godt, det er svært at spørge hans datter om det, men synes du, han var lige så god på scenen, som han var på film? Ja, det synes jeg. Altså, nu er det jo meget forskelligt, når man ser teater, fordi teater er, det er jo en ny ting, hver gang en ny rolle, et eller andet, og det er jo også meget, hvad passer, hvad gør, altså det er virkelig, ja, lige så forskelligt som at se en film selvfølgelig, men altså det er jo to vidt forskellige ting. Jeg synes ikke klart, at jeg har set ham i nogle ting. Jeg kan faktisk godt huske, da han spillede Ville Lohmann i En Sælgers Død, som var hans 40-års jubilæumsforestilling, som også betød meget for ham. Og der har jeg et billede af ham. Jeg kan huske, at han sådan træder frem på scenen der til allersidst. Det kan jeg faktisk godt huske, og det tror jeg, det kan jeg faktisk huske, som at det gjorde et indtryk på mig. Så jeg genganger rigtig mange gange, hvor han spillede Snekker Engstrand sammen med Birgitte Price og Erik Mørk og Flemming Enevold og Therese Damshold, tror jeg det var. Og det var også en helt anden slags rolle igen, men noget, som jeg sådan på den måde kan huske. Ikke? Men det var nogle meget anderledes teaterroller, han spillede, i forhold til måske de mest almindelige af de filmroller, han spillede. Det var det. Men det var jo det, han så godt kunne lide, fordi han ville jo rigtig gerne accepteres som en seriøs skuespiller. For det vil man jo gerne, når man arbejder seriøst med det, man gør, så vil man gerne det. Og det er klart, jeg tror også, han har følt, intellektuelt havde han jo svært ved at leve op til nogen af hans kollegaer, kan man sige. Ikke?
Fordi han var ikke på den måde et intellektuelt menneske. Det var han ikke. Han var livets lange landevejserfaring, kan man sige. Og så hans flid, altså det må man så sige, det var nok den kombination. Og så være rigtig, rigtig godt forberedt. Det var jo så også dengang, hvor man lavede teater med manuskript, kan man sige. Så det var før sådan det der med, at det blev til hen ad vejen. Det har han ikke prøvet så meget. Så det havde nok været en anden ting for ham. Men det var helt klart det, der gjorde det. Altså, han, og så måske han var god til at lytte, hvad de instruktører, han arbejdede med, sagde. Fordi han havde stor respekt for sine både instruktører og frem for alt kollegaer. Men Sofie, Poul Reichhardt bliver syg til sidst. Hvad sker der egentlig? Jamen, i den 31. oktober 1981, der blev han ramt af en hjerneblødning. Og jamen, det, der ændrer hans liv, så er jo radikalt. Det er jo fra den ene dag til den anden, fra det ene sekund til det andet, hvor han er den store mand, far, ansvaret har ligget på hans skuldre, til lige pludselig at være degraderet til noget, som skal plejes og som skal passes på. Igen måske hans flid og hans styrke, hans energi gør, at han kommer videre og kommer ud og over hjerneblødning og kommer hjem igen, ikke? Men han kommer aldrig tilbage på scenen. Nej. Caroline, du har jo så på den måde lidt sørgeligt, kan man sige, oplevet både at blive passet af din far, men så pludselig også at skulle passe ham. Det må have været mærkeligt. Jamen, det var det også. Det var fuldstændig at bytte rollerne om, ikke? Altså, men det er jo det, tror jeg, med mennesker. Vi er jo sådan, så man forholder sig til den situation, man er i, og der er ting, man ikke kan forestille sig på forhånd, og når man står midt i det, så er det sådan, som det er, og så må man bare gøre, det har nær sagt, det bedste, man kan. Og igen kan man sige, bare vi fire søskende, der kunne støtte og hjælpe hinanden i den situation. Men det er jo frygteligt at se, uanset hvem det rammer, er det jo bare forfærdeligt, at menneskers liv kan ændre sig på den måde. Ikke? Han gik rundt og læste på en rolle hjemme i stuen, og så falder man om, og så er ens liv bare forandret for altid. Ikke? Og det er klart, det er voldsomt, og det er jo en stor del af det, der fylder noget. Det er jo selvfølgelig også, man synes, det er vanvittigt synd for den, og i det her tilfælde ens far, at det går ud over, at han ikke har det liv, han gerne vil have, og selvfølgelig følger der jo rigtig mange ting, men når man bliver ramt så alvorligt, som han gjorde, hvor man bogstaveligt talt er larmet i den ene side, og ingenting kan, og er fuldstændig afhængig af andre menneskers hjælp. Det er jo virkelig forfærdeligt, uanset hvem det rammer. Men altså, jeg vil sige, vi var jo på den måde, var vi jo så unge. Vi var sådan midt imellem, for havde vi været måske 5 år yngre, så havde det ikke kunne lade sig gøre, at vi passede ham. Havde vi været 5 år ældre, så havde vi måske været et andet sted og haft børn og et eller andet, så havde det heller ikke kunne lade sig gøre. Så man kan sige, på den måde var det jo heldigt, at vi havde mulighed for at gøre det, og vi ville også gerne. Altså, og i den, der var en lang periode, hvor han var på hospitalet i princippet i 1,5 år, og der begyndte han så at komme hjem i weekenden, og der passede vi ham. Og da han så rigtig kom hjem, så fik vi jo så nogle sygeplejersker og nogle forskellige ting, ikke? Fordi det var nødvendigt. Men det er jo sådan noget mærkeligt med sådan nogle ting, hvor man bare kan sige, at det har været helt vildt hårdt. Vi har også heldigvis kunne grine af det sammen, fordi vi havde hinanden i det. Og det er jo sådan noget, hvor man siger, at man vil jo ikke undvære det i sit liv på den måde, men det er jo ikke noget, jeg sådan vil anbefale, altså fordi, og det var igen en anden tid, det er over 30 år siden, altså det var en anden tid, kan man sige, hvor at tingene havde været anderledes, hvis det havde været i dag, sikkert, ikke? Det er et mærkeligt, sådan ubladsagtigt spørgsmål, men Poul Reichhardt arbejdede meget sammen med og i ubladene også. Hvis du skulle tage en yndlingsfilm, hvad skulle det så være for en? Er det en film, du når du har set mange af dem, synes, at den vil du godt se igen? Jamen, altså, hans rolle som Michael i Det Røde Enge er fantastisk. Og det er og jeg synes faktisk også, at han er vidunderlig i den allersidste filmrolle, han har i Olsenbanden, hvor han spiller havnevagt. Ja, ja, ja. Og det er meget kort, men han er simpelthen så charmerende i den. Det samme spørgsmål til dig. Har du en? Er der sådan en, du holder særlig meget af, også når man tænker på det, trods alt af din far? Jamen, jeg vil sige, vi kommer ikke uden at møde mig på Cassiopeia, fordi det er på en eller anden måde fantastisk, ikke? Synes jeg. Også som film i det hele taget, at der er lavet, at sådan en film er lavet i Danmark, det synes jeg er enormt sjovt. Og så synes jeg faktisk, at der er nogle fantastiske, seriøse film, han lavede med Johan Jacobsen, Soldaten og Jenny og nogle andre. Og så synes jeg faktisk i 50'erne, at der var rigtig mange gode danske lystspil, blandt andet hvor han spillede sammen med Astrid Villium, som var helt skønne og havde den der lidt friske amerikanske klang, ikke fordi det skal være det, men de var rigtig gode. Det var nogle gode manuskripter og nogle fine film, som man måske ikke har set så meget til, hvor det mere har været Morten Korch og de der film, der er blevet spillet. Men det er faktisk meget sjovt, fordi der var en rigtig god tradition på det tidspunkt. Ja, det var det altså. Rigtig god periode. Vi skal til at runde af, men programmet hedder jo Er du til bøger? Så jeg skal lige spørge dig først, Anne-Sophie. Er du ved at læse en god bog for tiden? Ja, det er
Hvad læser du? Som alle andre læser, jeg Knausgård også 6'eren. Ja, og Caroline, det samme. Hvad er du ved at læse? Jeg er faktisk ved at læse Herbert Pundiks erindringer. Det er ikke nok at overleve. Godt. Tak fordi I kom. Anne-Sophie Storm Wesche og Caroline Rikardt. Det var dejligt. Og tak til jer derude, fordi I så med i Er du til bøger? Se med igen her på kanalen næste gang.